Din musik er blevet samlet et sted. Dine film er blevet samlet et sted. Med e-bibliotek samler vi dine e-bøger et sted. Din skole får adgang til e-bøger fra førende danske uddannelsesforlag, og I kan søge på tværs af interaktive og opdaterede materialer. I får nem administration, og alle på skolen har adgang til det samme. Se mere på ibibliotek.dk.